Men når jeg er her i dag, så er det jo for at lige at fortælle lidt om det rumlige arbejdsmarked. Det vil sige, at det der rumlige arbejdsmarked derude i virkeligheden, som vi psykiatribrugere, vi kan komme ud i, når vi engang er recovered. Og jeg har lige lyst til at sige i forhold til det, vi har hørt, at jeg kan godt lige pludselig huske, at da jeg var indlagt, der snakkede vi rigtig meget om, kunne vi da ikke få medicinalindustrien til at få lavet nogle piller mod patientangst, fordi den trænger personalet virkelig til. Den kom jeg lige til at tænke på, da du snakkede, så den synes jeg lige, I skulle høre. Men ellers så er jeg en af de psykiatribrugere, som igennem mange, mange år har været helt nede og kysse asfalten. Og heldigvis for mig er den begyndt at blomstre, og jeg er kommet mig så langt, at jeg er på vej tilbage på arbejdsmarkedet. Og så er det jo rigtig dejligt at høre, at de der kære politikere siger ude med de der førtidspensionister og hjælp dem i arbejde osv. osv. Det gælder bare ikke for os psykiatribrugere alligevel, når det kommer til stykket. For det første, jeg er rask, men jeg bor i Danmark, jeg kan ikke blive erklæret rask. Jeg kan blive omdiagnostiseret, men jeg vil aldrig nogensinde kunne blive rask. Uanset hvor meget, at jeg er rask, og uanset hvor meget, at jeg vil kunne vise, at jeg var rask. Det kan ikke lade sig gøre i Danmark. Det kan lade sig gøre i mange andre lande, men ikke i Danmark. Så jeg vil aldrig nogensinde blive rask. Det næste er, at når jeg så skal til, eller da jeg skulle i gang med at prøve at komme ud på arbejdsmarkedet, så var der utrolig mange fælder og forhindringer og ting og sager. Der var ingen socialrådgiver på hele kommunen, der vidste ret meget om, hvordan gør man det? Hvordan går man ud af sin pension? Kan du ikke få sådan et skånejob og så begynde at arbejde på den måde? Nej, fordi jeg vil ikke arbejde til 15 kroner udbetalt i timen. Jeg vil have en rigtig løn, fordi det er værd nu, fordi nu er jeg blevet rask. Nå. Hvad med et flexjob? Nej, for jeg har en veninde, der har prøvet det der med flexjob, og hun mistede næsten halvdelen af sin indtægt. Det tør jeg slet ikke at prøve, fordi så skal jeg sige min lejlighed op, og så er der mange andre ting, jeg pludselig skal give slip på. Jamen, så vidste de ikke rigtigt, hvad man så skulle gøre, fordi det havde de da ikke lige prøvet før, og det kunne de da godt se, at regeringen havde snakket om, men hvordan gjorde man så lige det? Så der blev undersøgt, og der blev ringet, og der blev skrevet frem og tilbage, og så kom man til at se et eller andet sted noget om en hvilende førtidspension. Nå, jamen, så kan vi bruge det. Og den kørte sådan mange gange frem og tilbage. Det har faktisk taget lidt over et år at finde ud af det her. Men til sidst så ender jeg med at finde ud af, at det faktisk bedst kan betale sig at beholde min pension, for jeg kan faktisk tjene rigtig mange penge ved siden af min pension. Og stadigvæk bibeholde min pension. Der var sådan et loft, ikke? Fordi hvis man kommer over det, så begynder de jo så at se på, om man nu også er berettiget til sin pension. Så kan man lige balancere. Så de der grænser, som der er, i hvert fald for den gamle ordning, som jeg er på, der hedder noget med nogle 50.000 kroner, de holder jo i virkeligheden ikke, når det kommer til stykket, fordi faktisk må jeg gerne tjene mere end det. Og det, der bliver modregnet, det er ikke ret mange penge. En anden ting, som jeg har studset meget over undervejs og protesteret meget imod på min vej igennem det her nu, er jeg jo selv været igennem en lang recovery-proces, og det har trukket tænder ud, og det har været kanonhårdt, og det har været rigtig meget hårdt arbejde hele vejen igennem. Ingen tvivl om det, men jeg har været irriteret over det der recovery, ordet recovery. Jeg har været irriteret over det, fordi jeg lige fra dag 1, jeg har hørt det, tænkte, det der, det bliver politikere stærkt imod os psykiatribrugere. Det bliver det, de kommer til at stoppe ned i halsen på os, så vi kaster op af det til sig. Det bliver det, som de gør. De tager fat i for at tage de goder fra os, de få, vi har tilbage. Det er det, de tager fat i for at indføre de næste besparelser. Det bliver det, som de begynder at halshugge os med. Og nu her, mange år efter, så er det jo et faktum, at det faktisk er det, der sker. Man snakker recovery i lange baner, op og ned og stolpe. I de første mange år, der var det politikernes og personalets projekt. Så var der nogle psykiatribrugere, der kom sig også noget, og så blev det brum, og så blev det dannet det præcedens for, at når de kunne, så kunne alle. Og kunne kan alle ikke, fordi vi har ikke de samme ting med os i vuggegave. Vi har ikke den samme drive med os, og vi har ikke det samme støtte fra vores omgivelser. Rigtig mange psykiatribrugere har jo ikke et socialt netværk, har ikke nogen, der kan støtte dem i dagligdagen. Jeg havde ikke klaret min proces, hvis ikke jeg havde haft min familie og mine venner omkring mig. Hvis jeg nu havde været en af de psykiatribrugere, der definitivt havde mistet dem, så havde jeg ikke stået her i dag og snakket med jer. Så når der er journalister, der ringer og spørger, om ikke jeg har lyst til at fortælle min historie, jo, det har jeg, men jeg vil ikke gøre det.
Fordi det eneste, der sker, hvis jeg gør det, det er, at politikerne over på Christiansborg, de sidder og plukker det, de har brug for. Ja. Og ikke hører, hvad jeg siger, vel? Og så bliver det stoppet ned i halsen på alle de mange psykiatribrugere, der enten lige er debuteret i psykiatrien og skal til at begynde at finde sig selv, eller dem, som på en eller anden måde har forstået, at de ikke kan komme sig. Og det næste spørgsmål, jeg har til politikerne, hvis jeg endelig kunne få lov at snakke med dem, hvem er det, der skal definere det gode liv for mig? Det skal jeg da selv. Altså, hvorfor går man ind og stiller en facitliste op på, hvad det gode liv er for en psykiatribruger? Man har sådan et skema over hele recovery-processen, og det er sådan og sådan og sådan, og der skal komme, man skal komme sig der og der, og man skal skyttes i dit dumme datten, ikke? Måske har jeg virkelig ikke lyst til det. Måske har jeg lige så lidt lyst til det, som jeg har lyst til at lege zombie i overvis, fordi jeg bliver dopet med medicin. Hvornår begynder man at spørge os psykiatribrugere direkte, hvad kunne du tænke dig? Hvor vil du hen med dit liv? Hvad er dine ønsker for dit liv? Hvad kunne du godt tænke dig, at der skulle ske for dig? I stedet for at blive ved med at holde fast i, at vi har en norm i det her helt ekstremt præstationsorienterede samfund. Fordi så længe vi holder fast i den norm, så er der ikke plads til at se det enkelte menneskes eget værd. Så er der kun plads til at se det enkelte menneskes præstationsniveau. Det kan man, og det gør man, og så kan man blive målt og vejet på det. Der er ikke plads til at blive målt og vejet på at være et rart, varmt menneske. Være en god nabo, eller en god søster, mor, eller whatever. Det eksisterer i vores samfund. Vi skal præstere, og vi skal gøre det med en sådan hastighed, at det er helt utroligt. Før jeg blev psykiatribruger, der kørte samfundet måske med 120 timer. Da jeg steg på toget igen, der var hastigheden jo op på 380. Jamen jeg tænker bare, hvor længe kan vi blive ved med at følge med? Hvor mange psykiatribrugere skaber vi på vejen også? Så på den måde tænker jeg bare, det er jo ikke i orden det her. Og det næste er alle de her mange, mange besparelser, alle de ting, man nedlægger, og alle de psykiatribrugere, som man har sat processer i gang hos, recovery og tilbage på arbejdsmarkedet og støtte din dutten-datten, og så kapper man det lige så stille væk. Man giver dem først noget fast rundt under fødderne, så skovler man det væk og smider noget kviksand ind under dem, og så må vi jo se, om de overlever, ikke? Og jeg kan ikke lade være med at tænke nogle gange, hvad er det, vi har gang i? Hvad er det, politikerne vil? Hvis de kunne få lov at sige det højt, er det så i virkeligheden ikke, at de gerne vil have lov til at slippe alle os svagpisser ud på en mark, og så skyde os, fordi så sparer de en masse penge? Sådan kan jeg ikke lade være med at tænke, vel, fordi jeg igen og igen løber panden imod en mur. Både mens jeg var psykiatribruger, og nu er jeg på vej op. En anden ting omkring det rumlige arbejdsmarked, det er, lad være med at gå ud og sige til din arbejdsgiver, at du har været psykisk syg. Sig, du har haft sklerose, eller cancer, eller brækket alle knogler i kroppen. Så kan du godt farve, at du er psykisk syg, så er det farligt. Meget farligt. Fordi hvad sker der, når vi vender ryggen til dig? Har du så knive i ærmet eller hvad? Hvad sker der, hvis vi møder dig ude på gangen alene? Er du helt rask? Er du sikker på det? Og den får du aldrig nogensinde kvalt, medmindre at vi får politikerne igen til at se anderledes på det her. Og når du snakker om, at vi har fået det delt op mellem psykisk syg og somatisk syg, det har undret mig altid. Fordi er psykisk sygdom i virkeligheden ikke bare noget hjernekemi, der er gået koks i? Og er det så ikke også en somatisk sygdom? Jeg spørger bare. Så hvorfor skal det deles sådan op? Fordi i virkeligheden så er vi jo ikke skøre. Altså vi er jo ikke tosset på den måde, vel? Vi har jo en intelligens, der sparker røv næsten alle sammen, ikke? Og vi ved jo godt, hvad vi inderst inde gerne vil. Men vi er, når vi kommer ind i psykiatrien, så bliver vi meget, meget vant til, at det er der nogle andre, der definerer for os hele tiden. Så derfor bliver det rigtig, rigtig svært at blive ved med at holde fast i, hvem er jeg? Da jeg stoppede med at tage medicin, helt stoppet, der gik jeg fra at sove 20 timer i døgnet til at sove 8 timer i døgnet, normalt for alle mennesker. Jeg har aldrig kædet mig så meget. Og fordi jeg igennem 20 år har fået defineret mine behov, mine interesser, mit liv og alting, så anede jeg ikke, hvem jeg var og hvad jeg skulle bruge min tid på. Så jeg måtte simpelthen til at starte helt forbundet med at finde ud af, hvem jeg var. Og det er der rigtig mange, der bliver nødt til, og det er frygtelig, frygtelig angstprovokerende. Og gå fra at sove 20 timer til at sove 8 timer i døgnet, så kan I selv regne ud, hvor mange timer jeg pludselig var vågen. Og hvad skal man så stille op? Og når man så i forvejen måske er meget, meget sårbar, eller det er man jo på det tidspunkt, så bliver det rigtig, rigtig svært.